Goddag og velkommen til Kammerats Julestue. Jeg har inviteret nogle holdkammerater i studiet. Og i dag har vi fået besøg af statsministeren Kurt og målmanden Friis. Velkommen til julestuen. Tak skal du have. Tak til dig, at vi får lov til at komme. Ja, jamen, det var dejligt. Jeg tænkte på, at vi skulle sidde og julehygge lidt. Der er lidt pebernødder. Ja, der er lunken kaffe ude fra kafeteriet. Jeg lykker mig en kop. Nu er meget gerne, du vil spille Larsen-kaffen. Ja. Er det så god, ikke? Ja. Nu vil stille sig sponsor. Kom her. Tak. Ja. Dejligt stærk som sædvanligt. Ja. Det er en god bønne, den her. Det er en stærk bønne. Jamen, jeg tænker, at vi skal gå i gang med julehygge lidt. Må jeg få den store saks? Gerne. Jeg tænkte på, at vi kunne lave lidt juleklip, mens jeg går i gang med det store interview, det store forhør. Der er lidt valgmuligheder her. Jeg tænker, at man skal klippe en julestjerne. Ja. Jeg havde ellers forberedt, det skulle være på traditionel vis, man skulle folde en julestjerne. Men i det, at det skal være et klip, der gerne skulle nå at blive lagt på hjemmesiden inden juleaften, ja. Så blev det altså sådan her. Ja. Den er rimelig simple. Det var så lidt for tid. Vi tænker, at vi kører en konkurrence. Jeg har jo... Jeg kører ikke... Så nu skal vi ikke alle de undskylde. Alle de undskylde. Ikke? Nå, jamen lad os komme i gang. Vi er også bedømt på, hvor flot den bliver. Fordi han var bare taget fra. Det er ren hygge. Julen drejer, handler det kun om, at man skal vise. Ja, det handler ikke om at vinde, Kurt. Det skal være en konkurrence, ikke? Ja. Hvad synes I er det bedste ved julen? Jeg synes, det er familien. Det er der, hvor man ligesom kan ligge alt det med travle og stresset hverdag, og i hvert fald for vores udkommende. Og så kan nyde mor, far og brødre og familie og nær og fjern og spise en masse god mad. Og det er jo lidt det i Danmark, ikke? Altså hygge og mad, det går ligesom hånd i hånd. Og det gør det også hos os. Det er familietid. Sådan har jeg det. Hvad med dig, Friis? Altså jeg kan godt lide at komme ud og køre en lille tur med kælken. Det skal jeg indrømme, så... Og det skulle lige bare være sne eller ej, det er det, der er for det imponerende. Jeg kommer lidt fra landet der, og jeg skal godt komme ud og lige komme ud med kælken og køre ned af de stejle bakker og på eftermiddag og få lidt kakao og varme boller. Det. Er der nogen fra holdet, I på gaver med? Nej, det er faktisk ikke, men det så jeg på Friis. Men hvad hedder det? Det glæder jeg mig til, du får dit lige om lidt, det er fint nok. Men jeg ved, at Jeppe Grønning for eksempel, han var lidt ked af det her den anden dag. For han har sendt sådan en julesnap til alle sine venner på snappen. Men han har svært ikke fået nogen tilbage, hvor han skrev god jul. Så jeg tror, han kan godt bruge lidt... jeg tror godt, han kunne bruge en gave faktisk. Det vil jeg overveje lidt. Men det var nemlig fordi, inden i omklædningsrummet, der faldt jeg lige over en lap papir. Hvor der faktisk var dit navn på, Kurt. Det var en ønskeseddel, skrevet af Johnny Møby. Så Johnny's ønskeseddel. Ja, det er klart. Vi holder også jul sammen jo. Ja. Jeg kan ikke komme uden en par. Så er I vel egentlig sted også på gaver. Hvad tror du, han kunne finde på at købe til dig? Jamen altså, det der anførbind, det strammer sgu lidt. Så det er større version, og... Ellers så er det bare hygge, altså Johnny og jeg, vi drikker meget vin og rafler en del, så må ikke det et nyt guldbær. Så det ved jeg også. Er du sindssygt med stumper, mand? Altså, jeg skal godt køre den her. Jeg er faktisk færdig. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal samle den. Fordi så har du kun klippet en? Du har kun klippet en, jo. Nå ja. Men jeg skulle også kun have en. Jeg skulle kun have en. Vi har en vinder, det er Jeppe Kurt, og vi har fået var det på tide, eller? Vi har fået en sponsorgave af Ole, der har lovet at komme med en lille julebonus til holdet. Ole Olesen. Så det vil sige, at jeg får også den alligevel. Og Kurt, du er også holdets topscorer, og nu er vi PT anfører, så det er simpelthen julebonusen, der skulle gå til vinderen af den her lille konkurrence. Det kan vi aftale. Tillykke med, og så synes jeg, at vi skal ønske sende en hilsen til... Jeg blev også færdig. Til dem, vi alle har kære, og selvfølgelig sponsor og fans. Jeg ved ikke, om I har lyst til at lige sende en lille julehilsen ud i det danske land. Jamen, det ved vi da. Vi vil gerne ønske glædelig jul til alle supporter, alle sponsorer, alle dem frivillige, der er omkring klubben. Og så skal vi også huske at støtte alle de børn, som forhåbentlig går en fantastisk god jul i møde.
Og så vi også sidder og snakker om, det er jo ikke kun gaven, det handler om. Det er jo også familien, julehyggen og alt det mad, der endelig er. Så rigtig glædelig jul herfra. Ja. Og tak for et godt år. Det var et fantastisk år i Viborg FF. Oprykning og ligger godt til i Superligaen. Så vi håber på at se jer igen næste år. Glædelig jul. Det gør vi nemlig. Lige en sidste reminder her. Der er nogle hashtags, man kan smide på Facebook eller Instagram. Så vi alle sammen kan se og holde øje med, hvordan alle os i den grønne hvidbluset trøje, vi holder jul. Der er selvfølgelig VFF-jul. Nummer 7 er sød. Og hashtag Kurt som statsminister er min personlige favorit. Og så er der selvfølgelig raske dreng. Men tak for i dag. Tak fordi I kiggede med. Her var Kampers julestue. Vi ønsker selvfølgelig alle jer følgere en rigtig dejlig jul. Og pas godt på jer selv. Og så ses vi til et forhåbentlig fantastisk fodboldår i 2016. Tak for nu. Glædelig jul.